I julen, der kan man godt blive lidt tyk af alle julegodterne. Men det er altså ikke derfor, jeg løber. Det er for at gøre dig opmærksom på at komme i juleform. For juleform, det handler ikke om kondital eller kilometer. Juleform handler om kærlighed og nærvær. Om hænder og varme. Om tro og om håb. Så måske skulle du bare give dig tid til en anden, uden forstyrrende smartphones. Måske skulle du trække dig fra juleræset, blot for en kort stund, og nyde adventstidens og juletidens mange gudstjenester i Ølby, Højelse og Lelling. Måske du skulle finde tid til at ringe til din gamle faste eller moster. Glædelig første søndag i advent. Lad os komme i juleform sammen.